We love you all so much. Bad boys. Bad boys. Yes. Holy moly, han er så flot. Altså min første kæreste. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til det her med. Oh. I love you, I love, I love, I love, Olivia. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg er tilbage igen med Wills, og kan I gætte, hvad vi skal lave? Today, it's about love. Vi skal lave en ny Get Ready With Us Valentine's Edition. Ja! Så prøv her, I skal se alt det, vi har med i dag. Vi har sådan her kæmpe fad med både chokolade, frugt, alt muligt. Fordi senere i videoen skal vi smelte noget chokolade og dyppe alle vores lækre sager i det. Sådan noget fondue. Hashtag stay healthy. Så har vi også lavet nogle drinks her, som Vilma lige viste. Igen med drinks, det skal vi have hver gang. Vi har en ny vask, vi kaldte den her. Sidst var det der Fru Himmel, så love boy. Cheers. Og i dag, der har vi fundet en hel masse spørgsmål i sådan kærlighedens ånd. Alt om første kys, yndlings, love song og alt muligt. Så vi vil bare sidde og have totalt hyggesnak. Spise noget lækkert. Ja, og så håber vi, at I vil følge med. Lad os komme i gang og få lagt lidt sødt makeup og få snakket. Valentine's Day, det er jo lige rundt om hjørnet. Altså, det er fucking hyggeligt. Altså, jeg har aldrig fejret Valentine's Day. Jeg har holdt det med veninder masser af gange. Så jeg har aldrig haft en rigtig valentine. Vil du i gang med det første spørgsmål? Ja. Din første kæreste. Min første kæreste. Jeg havde min første kæreste, da vi gik i børnehave. Det var sådan en kæreste, altså det var sådan en, man skulle op med 20 gange og blev kærester med igen, ikke? Men det sjove var, at vi gik så i børnehave sammen og var kærester, og så startede vi hver vores skole. Så gik der nogle år, og så flyttede jeg tilbage, så flyttede jeg til hans skole, og så blev vi kærester igen. Så sådan, det har været sådan en, jeg har været kærester med mange gange. Så jeg kender ham så godt. Han var sådan mit love dengang. Min første kæreste var i 0. 0? Ja, og det var min mors kollegas søn, men vi gik også i parallelklasse sammen. Ja. Og hvad hedder det, jeg kan huske, at vi var kærester, og så fik han en anden til at slå op med mig, og så blev vi lige ked af det. Og så næste dag, jeg havde altså mit hår sat op i 0. klasse, fordi jeg har så langt og tykt hår. Og så næste dag havde jeg fået løst hår i skole, og så spurgte han, om vi skulle være kærester igen. Og løst hår. Jeg vil ikke sige, at jeg har haft en seriøs kæreste. Altså, man har haft en kæreste, men var lidt ældre. Altså sådan. Jeg havde en kæreste i 6. Ja, 6. klasse. Men sådan, det var jo ikke sådan seriøs. Og min første kys, hvad var din første? First kiss. Og der er det ikke sådan noget børnehave noget, så er det sådan, hvem er det rigtige første kiss? Det ved jeg ikke, om jeg har lyst til at have love er ikke med os i dag. Du kan bare fortælle om det. Skal jeg fortælle om mit? Ja, mit første kys, jeg kender ham stadig i dag. Han er så sweet. Han er rigtig, rigtig, rigtig sød. Han er homoseksuel nu. Han er homoseksuel nu. Mit første kys er homoseksuel. Men det kan da også noget. Har du nogensinde haft en Valentine's date? Never. Jeg har aldrig haft en Valentine's Day. Jeg har kun været sammen med veninder. Jeg har ikke haft en kæreste med Valentine's Day. Ellers så har jeg nok, men jeg har ikke holdt det. Har du nogensinde været på date? Altså bare sådan generelt? Har du? Jeg ved ikke, om jeg har lyst til det her med. Ej, det ved jeg ikke. Men det er jo også bare så cringe at være sådan der. Ja, nå, lad os tage ud og spise. Det. Bare, jeg vil virkelig gerne på en date. Jeg vil gerne være sådan blive spurgt ud til noget. Same, bading, bading. Hvad er din type? Hvis du er drenge. Min type? Bad boys. Jeg elsker fodboldspillere. Holy moly. Jeg har haft mange kærester, da jeg var yngre, der var fodboldspillere. Jeg elsker bare, at de dyrker en sport. Sådan træner og sådan noget. Men jeg kan godt lide, når folk er sådan lidt tænt. Sådan brunt eller blondt hår, det ved jeg sgu ikke helt. Og i far er det sådan, at jeg er glad med, men jeg synes, det er virkelig flot, at bruge noget og brunt hår. At man kan finde blonde, der er virkelig flotte. Sådan, I don't know. Hvad med dig? Sådan. Bad boys. Jeg kan virkelig godt lide drenge, der har tatoveringer. Men girl, det har de jo ikke i vores alder. Nej, men sagde jeg noget om, jeg kunne lide drenge i vores alder. Okay, Lovia, tatoveringer, brun øjne, brunt hår. I'm not judging. Hvad er din yndlings sådan romantiske film? Det ved jeg ikke, fordi jeg er virkelig ikke typen, der ser love movies. Altså, mens jeg havde corona, ikke også? Jeg troede virkelig, at jeg ville kede mig. Det gør jeg ikke. Jeg sad bare og så en hel masse dårlige romcoms, og jeg fucking elskede det. Nej, min yndlings er helt sikkert The Proposal med Ryan Reynolds. Mm. Og sådan der How to Lose a Guy in 10 Days. Den er også god. Cute. Hvad er din yndlingsromantiske sang? Igen, jeg hører slet ikke så meget. Og du har sådan hård rap. Du kan sådan rock, hård rap. Ikke rock. Men jeg hører bare sådan old school. Er du en Swiftie? Nej, men hun har så lavet nogle gode romantiske sange. Sådan, og sådan noget, for eksempel Sad Song, Driver License. Ej, nej, det kan jeg ikke.
Drama. No hate, men Olivia Rodrigo, eller hvad hun hedder, det er så dårligt. Nå, hvis du ser den, it's brutal. Harry Styles og One Direction har altså fandme også lavet nogle gode valentinesange. I love you, I love, I love, I love, I love you. Hvem er så dit celebrity crush? 100% Hemsworth. Han er så... Jeg vidste. Flot. Han er så flot. Jeg elsker ham. Altså bare... Jeg er lidt mere Evans. Chris Evans. Vi kan tage bare vores Chris. Det har vi ikke hørt op her. Jeg har et kæmpe stort papfigur af Chris Evans på mit værelse. Ja. Så synes jeg virkelig også, at Mark Wahlberg som lidt... ung. Holy moly. Andrew Garfield. Han er virkelig også flot. Okay, ven mand. Har du sådan nogensinde været forelsket i nogen? Min far spurgte mig forleden dag, om jeg nogensinde har været forelsket. Og det var sådan, fuck, det var en akavet biltur. Men nej, det har jeg faktisk aldrig været. Jeg har heller ikke været forelsket. Jeg tror ikke, jeg har mærket the great love. Hey, en smarty. Ej, okay, det går jo bare overhovedet, det her. Amazing. Jeg har lidt chokolade, og så har jeg den her mega søde ting, jeg har købt i 10'er. Så varmer den ikke. Jeg tror, jeg tager lidt mascara på. Hvad er sådan en perfekt date for dig? En perfekt date? Yeah. To be honest, jeg synes både det der med at være hjemme til film og hygge er mega nice. Men jeg tror bare sådan helt klassisk, ud at spise mad. Måske sådan, bare lave noget hyggeligt. Altså sådan... Når jeg bliver ældre, vil jeg gerne sådan ud at have spa eller noget. En weekend. Ja, yeah, det kunne også være nice. Couples massage. Hvad med sådan noget med favorite kærlighedsbog? Vi snakker om film. It Ends With Us er en fucking fantastisk bog. Ja, den er god. Den har jeg læst rigtig, rigtig mange gange. Det er min yndlingsbog. All time yndlingsbog. Og så er der også Colleen Hoover. Hun er bare god til at skrive sådan nogle bøger. Hun har også skrevet, det hedder Ugly Love. Den... Har du nogensinde skrevet kærestebrev? Nej, men jeg har fået et kærestebrev. Det mest, altså fucking cute. Børnehaveklasse tilbage til ham, min kæreste der. Jeg tror, hans mor havde hjulpet ham eller et eller andet. Fordi jeg fik sådan et brev skrevet, og der var hans mors parfume på og alt muligt. Og så lå det sådan i ens skab, eller hvad det nu var, man hed dengang. Husk det tydeligt. Jeg har skrevet kærestebrev. Jeg har faktisk et billede af det første kærestebrev, jeg har lavet. Fucking sjov. Jeg kan ikke finde det. Men det er sådan ret grinerligt. Det er sådan en lille sådan et papir, og så er jeg sådan klippet, som om det var sådan et påskebrev eller sådan noget. Så jeg sidder sådan, vil du være kæreste med mig? Og så sidder man nede i de der bokse, sådan ja, måske, nej. Der er blevet krydset ja, by the way, hvis nogen ville vide det. No. Når vi snakker om kærestebrev, så prøver jeg så ikke, hvad jeg købte den med. Vi skal lave vores eget lille kærestebrev. Hvem skal vi skrive det til? Vores celebrity crush. Du skriver til Hemsworth, men jeg skriver til. Skal vi det? Skal vi. Okay. Kære Chris. Nu har vi begge fået skrevet et lille love letter. Mit er meget kort, men det er meget on point. Det var du glad for. Tak. Oh. Til Chris from Lagarde. Så kan vi se, har vi vores lille her. Og ja. Go. Okay. Hvad skal du rent faktisk på valentinsdag? Ingenting. Jeg tror faktisk, at jeg skal på arbejde for det engang i løgn. Hvad er det mest romantiske, du nogensinde har gjort for nogen? Jeg har ikke gjort noget romantisk. Jeg elsker at give gaver til folk. Men jeg ved ikke, om det er sådan romantisk. Kan du give mig blomster? Ja, jeg skulle sige, at jeg så blomster med til dig i dag. Prøv at se, hvor sød. Hvad har vi ellers nu? Guilty pleasure. Guilty pleasure. Watching ASMR before I go to sleep. Det er lidt så satisfying. Sådan der laver de make-up aggressive. Oh my god. Jeg falder i sådan her. To gør, der falder. Ja. Ej, det er fucking grin. Okay, skal vi lige lave en omgang this or that Valentine's edition? Hvad vil du helst? Få en teddybær eller chokolade? Chokolade. Jeg tror, jeg vil have en teddybær. Du kan få chokolade hele tiden. Det er faktisk rigtig nok en bjørn. Altså en, man kan beholde i lang tid. Min mor har stadig ikke en gang fik en valentine. Okay, hvad vil du helst? Dinner or staying home? Date night. Staying home. Jeg vil helst. Hvor Hansen lavede mad til mig og sådan noget, så hyggeligt. Okay, det og ligesom drak vin imens og sådan noget. Ja. Being with the girls versus with your boyfriend. Nej. Men jeg ville helst være sammen med. Go girls, I'm choosing you. Det var alt for vores Get Ready With Us Valentine edition. We love you all so much. Vi håber, I synes, det var sjovt at se med. Ja.
De er pisse sjove at lave de her, ja. Så hvis I vil se flere, så skal I skrive ned i Lukas' kommentarfelt. Men ellers tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, så på klokken alt det der. Og hvad? Så ses vi i Lukas' næste video. Hej.